begyndt sådan at krable op der. Så det ser ud som om, at den ligger pænt fast. Der er ikke rigtig nogen bevægelse der. Tygt er det her. Og det der... Det er alligevel en chat, må man sige. Prøv at lægge mærke til den her. Det ligger så som om, at han ligger løst. Han er åbenbart lidt tungere i det. Og at han er nede og farve ligesom blå. Han ligger også løst, kan man se. Og han er i hvert fald ikke varme på fra land. Så det er interessant nok. Nu prøver jeg lige at gå ombord. Se, hvad der sker her. Bevæger sig lidt, men jeg kan se, at isen den følger med op og ned. Dækket er ikke glat. Hvordan isen er kravlet op over fortøjningstorvet her. Den der står egentlig, måske jeg filer den på motoren. Ja. Så har vi prøvet isvinter i København også.